Hej, mit navn er Brian, du er landet på DDB Stream. Nej, du er landet på den danske brumbas, min YouTube-kanal. Velkommen til. Jeg stream for mig, der vlogget for lidt. Jeg kan lige så godt ærligt tilstå det. Indrømme det og så videre. Yes, jeg kigger lige herover, fordi jeg skal lige se. Det ser ikke så mørkt ud. Nu går vi udenfor, og der bliver sikkert knaldhamrende meget lys, og det er bare ærgerligt. Men jeg var bare ude af døren, fordi jeg skal ned til hjemme. En af dem, der faktisk sidder temmelig tit på streamen, og faktisk også en af dem, jeg har gjort til moderator, så han kan moderere sproget, eller moderere adfærd eller opførsel, inde i huset, eller inde på streamen, hedder det nok nærmere. Ja. Og velkommen til. Velkommen til. Og til alle de nye mennesker. Velkommen til. Kirsten sidder her på bagsædet og tullue. Det er den der hvide pletlige lige skikkelse der. Yes, det er Kirsten Pæne, som I kalder den. Eller det kalder jeg den. Jeg kalder den også mange andre ting, når hun ikke opfører sig ordentligt. Fik jeg min mobil med? Ja, det gjorde jeg. Fik jeg min musik med? Ja, det gjorde jeg. Godt. Og jeg fik Kirsten med. Og vi har pakket bagagerummet fuld af udstyr, fordi jeg vil gerne hjælpe hjemme med at muligvis lave en kanalintro. Muligvis. Og så vil jeg gerne hjælpe hans kæreste med at finde et kamera. Og så skal vi over og sige hej til Dan, fordi jeg tænker, hvis der er nogle fede besøg og sådan noget, der er masser af hygge og masser af sjov og sådan noget, så vil jeg bare fjolle og så sige, det skal passes ind på den her kort stund, man har her. Ellers så bliver den bare mega lang, og det ved vi jo godt. Det bliver en jo rigtig god dårlig til. Hvorfor har du ulet dit tæp, din bums? Tæppet er jo til, at du kan ligge på. Det er ikke nemt at se, men der er en hund der et eller andet sted. Og det er det, jeg har glemt, fordi jeg har brugt mit GoPro så meget til at lave de her optagelser på det seneste. Faktisk det sidste år. Hele sidste år har jeg stort set brugt GoPro. Så i dag der prøver jeg at grænse af, for jeg ved, at Jimmy han prøver at grænse af. Og det er også en af de ting, vi lige skal holde fast på. Der prøves grænser af i dag. Jimmy har noget døj med noget heroppe. Det har jeg også. I forhold til vlogging offentligt. I forhold til det at få gæster på besøg, er det en udfordring for Jimmy. Så. Men jeg skulle lige skrive til ham 5 minutter før jeg kommer. Eller før jeg er der. Så jeg skal lige plotte adressen ind på GPS'en. Fordi så kan jeg følge med i det. Yes. Ned til Jimmy. Vi ses dernede, tænker jeg. Og han snakker om, han gerne vil komme ud og tage imod mig. Fordi jeg har en del. Jeg har en del, der skal slæbes op til ham. Ja. Okay. Godt. Jeg er lige landet. Jimmy er der. Det lange hylster der. Yes, lige der. Der, ikke? Og så Kirsten, hun er kommet ud også. Og hun kan ikke finde ud af, hvor delen hun skal være hen. Og hvordan hun læser. Hun er på vej ind under køretøjet også. Jeg har lidt bagage. Jimmy har fået noget. Jeg har resten. Den tunge, selvfølgelig. Man giver sig selv det tunge, og så giver man de andre det lette. Så. Vi fiser op i hans lejlighed. Jeres lejlighed for her. Den er delt med lillemor. Sådan. Jeg er faktisk lige landet. Eller simpelthen jævlig fyr af. Fordi det er jo sådan noget, det ved I godt. YouTuber siger altid, men det er vi slet ikke. Nej, det er faktisk gerne at vise jer herude. Det var faktisk den her dør. Hold lige se den dør her. Det er Annika, der sidder og hygget sig. Er den ikke fin? Den er så fed. Det bevæger vi os indenfor. Så får jeg nemlig øje på Kirsten. Hun er lige der. Ja, hun er der. Hun er lige der. Hun troede, jeg var på vej til at gå fra hende. Og det kunne jeg da ikke være bekendt. Og det er heller ikke fair, og det er også rigtigt. Det er ikke fair. Men vi har været heroppe, og der var en masse andre gæster, dengang da jeg kom. Så jeg tænkte, der var ingen grund til at putte dem på, fordi de larmede, og de moslede, og de var helt vilde ud over det hele. Og I ved godt selv, hvem I er, så jeg gider slet ikke snakke om det. Men vi har slæbt en masse ting og sagde op, både af Kirstens, hun har sin skål til at stå derude, og Jimmy han står der. Yes. Og så herover så har vi begyndt at klargøre. Jeg vil gerne hjælpe Jimmy med at lave noget fornuftigt til hans kanaltrailer, eller noget. Vi ved ikke helt, hvad det skal bruges til, men det, du var så god til at larme, Kirsten, hver gang jeg skal optage, eller hver gang jeg går på stream, eller hver gang i det tæppe. Fedt tæppe. Godt. Så jeg vil lige danse lidt rundt om Jimmy her, og prøve at se, om vi kan lave et eller andet, han kan bruge til noget. Jeg kan mærke, det er længe siden, jeg har haft et kamera i hånden. Ja, du er sindssyg, mand. Ej, man bliver sådan helt slatten i armbasserne af at gå og lave ingenting. Så ved I det. Lad være med at gå og lave ingenting. Tag et kamera, gå ud og vlog. Få nogle ordentlige armbøffer. Yes. Så tænker jeg, at vi vil kaste os over det. Vi har trukket en bord ud. Det plejer normalt ikke at stå midt det hele. Og så har vi flyttet lidt på nogle møbler. Men så vil jeg danse lidt rundt om ham her, så vi ser, om vi kan få noget ud af det. Jeg ved ikke, hvor meget vi skal vlogge. Jeg snakker altid utrolig meget. Og Kirsten, hun går op og hygger sig. Fedt. I
got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see. Whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. It sucks when you finally feel like giving up. Oh God, no luck. Everything feels like you're sticky stuck. I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep. Don't give a fuck, can't stop, unplug. Feeling overwhelmed, I think I've had enough. Gotta find a way to get some energy. Gotta find someone who's a good friend of me. I need purpose to make it all worth it. I'm still searching and I'm still learning. I want a life that's filled with memories, not a life with regret in front of me. I need focus to keep me from hopeless psychosis if I keep moping. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. Jeg har en hund, og det gør så, at man skal tisse. Vi har ikke gjort det på gulvet nu, så derfor så forsøger vi at imødekomme. Den skal ud og nifle. Så vi går lige en tur med hende. Okay. Så Jimmy går også med hende. Ja. Mand af få ord. Ja. Han burde faktisk have været nordjyde, men han er bornholmer. Lever sjæs. Man mangler mulje her. Så Kirsten har fået snor på. Hun står dernede et eller andet sted om bagved mig. Jeg ved ikke. Der var den. Der var Kirsten. Der er Jimmy. Der er Jimmy. Yes. Han har Kirstens udstyr. Så tager vi ud til Dan nemlig. Det er nemlig det, vi siger. Og han løftede posen. Nej, nu gik jeg. Det spildte kræfter. Der var han. Yes, sådan godt. Han skal ikke stå og spilde sine kræfter. Vi er på vej ud af døren. Men vi har filmet en lille bit. En lille bit smule derinde. Som der så er overbelyst nu. Men det er fordi, jeg har sat den til gang nu. Prøv at se, hvor lækkert det ser ud herude. Vi tager bilen og køre ud til Dan for at se, hvordan han har det. Og så kommer vi her tilbage, og så håber vi, der falder lidt lys. Der bliver lidt mørkere her, så vi kan bruge nogle kulørte lamper. Så det får en effekt, får noget og gør noget. Det bliver fedt. Og der fik jeg faktisk lige en ny idé. Hvis vi skal lave det der med det keyboard og noget, ja. Så kunne man eventuelt lægge en lampe om bagved og så give baggrunden. Det kunne man sagt. Selve væggen får noget kulør. Det er fordi, vi har en idé, og det er en tosset idé. Men det er en fed idé, fordi vi kan begge to lide musik. En særlig musikgenre. Ja. Ja. Og det glæder vi os til. Hip-hop. Ja, lad os sige hip-hop. Det er for han dårligt af. Han begynder at gylpe og sådan noget. Der er jeg lidt mere fleksibel. Jeg kan godt lide hip-hop. Jeg kan faktisk godt lide LOC, Suspekt, til del Suspekt. De har meget grimt sprog, men jeg kan godt lide det. Og så er der Eminem, Dr. Dre, Snoop Dogg. Men det er det gamle. Netop.
Det er det gamle, jeg kan lide. Jeg kan ikke lide det nye, fordi jeg har ikke hørt det. Er det så fair at så skyde den ned på det? Nej, nej, nej. Jeg har det på samme måde, så det er fair. Okay, det er okay, det er kriminelle, det er fair. Det er fedt. Men, hvad var det, jeg gerne ville sige her? Det var hiphop, jeg godt kunne lide, men det er du ikke så meget til. Men det, vi skal over, forhåbentlig skal vi over høre det. Det bliver Nilex og As. Asterix, ja. Yeah. Yeah. Jeg tror, det er Elements of Surprise. Nej, The Five Elements, nej, heller ikke. Fifth Elements. Det er ikke bare Elements. Jeg tror det. Jeg forsøger at konfuse jer, så I ikke går hen og køber billetter. Godt, vi er klar til afgang. Yes. Klar på ret start. Vi smutter. Så er vi lige ankommet hos Dan. Gårdvagt nummer 2. Der er også mig. En lille wolf. En lille brød wolf. Hej med dig, wolf. Hej så, goddag, goddag. Her med dig. Og så Kirsten, hun ser derude og skammer sig. Kirsten, jeg er herovre. Men hun er kun, det er fordi hun kan kun se ud af den side derovre. Det er herovre. Nå. Godt, vi smider skoene, og så går vi indenfor og ser, hvad han har at byge på. Gårdvagt nummer 2. Det er altid spændende. Man ved det ikke, før man har brugt det. Og Jimmy, han gik i forvejen, han lå sin vej. Pachun! Væk var han. Jamen, jeg har lige skældt ud på ham der fremmede mand, der står derovre. Og du med et stort øje. Kan du hoppe ned igen? Det kan være, jeg sidder lidt og vurderer, hvad skal jeg overveje? Han havde det nemt. Han havde fået dem der præbestilt, eller fået dem foræret, eller advaret om, at der bare er. Skål. Jeg sidder med en citron, eller en sportsbrus. What to choose, jeg ved det ikke. Stem i kommentarfeltet. Ja, lige præcis. Prøv at se, hvad I kan gætte jer frem til. Er det ikke sådan, at sige? Jeg vlogger for lidt, jeg godt mærke. Nej, ikke på min næse, nå. Jeg gik med den grønne. Ui, godt gætte ned. Til jer, der har gættet den grønne. Til jer, der ikke gættet den grønne. Puh, hvordan kan I ikke forudse sådan noget? Jeg ved det ikke. Jeg har fået sådan en sjovere her. Hvad er det? Ja, det ved jeg heller ikke. Den har to øjne, og den ligner angiveligt noget, mænd har mellem benene. Det er noget værre gris. Men den ligner også lidt en paddehat, når man ser den bagfra. Så det er jo ikke dens egen skyld, at den ser sådan ud. Sådan en grimling. Vi sidder lige og ser mønter her. Der er faktisk noget, jeg gerne vil vise jer. For hver år, der er, så er der et dyr i det kinesiske, hvad hedder det, kalenderår. Yes, lige godt. Tak skal du have. Det var godt. Nej, ikke dig. Dig nede bagved. Yes, kanon. Nu skal du se her. Jeg er høne. Nej, jeg sagde ikke, det var fedt. Jeg sagde bare, jeg var. Og så er der hunden og grisen. Og når man så slutter her, så snakker vi nemlig om, gud, ja, det er rigtigt, man starter bare forfra. Det er nemlig smart. Mus! Det er Jimmy. Ja. Yeah. Jimmy, han er mus. Smart. Det vidste han slet ikke før nu. Jeg vidste, jeg var høne lige siden, var det 98 eller sådan noget andet, hvor der var en kammerat, der sagde, at han var drage, så han har været helt tilbage herfra. Det der, det er 81, ikke? Så er det her 80, så er det her 79, så er det her 78, 76, og så gammel var han ikke. Han var ikke anden år eller to ældre end mig, så han må ligge her et eller andet sted, men han har hele tiden sagt, at han var drage. Så er han løvner. Og Thomas Emi, det er dig, hvis du nogensinde skulle se det her, så er det dig, jeg snakker til. Og så er der, så det der, du Jimmy. Og det der, du Dan. Og det der, det er mig. Så Dan, han er hund. Og så er der okse, eller ko, eller bison. Tiamis, kanin. Jeg ved ikke, om I er interesseret i det, men nu får jeg den altså bare. Kanin, drage, slange og hyphest. G. Kunne også godt have været Jimmy. Kunne sagtens have været Jimmy. Jeg siger det bare. I gamle dage. Yes, in the good old days of the skeptic goat. Og så monkey. Og monkey, den er altid fuld af ballage. Godt, jeg har fået en håndfuld mønter. Ikke den der. Ikke, heller ikke den der. Men det her, det er en ris daler. Det er en toer. Det er en toer. Og så har jeg fået den der. Og så er den her tilbage fra Aarhus Borgen. Den er altså lidt skæg, fordi at, hvis man har en form for historie nede i Aarhus, så giver det mening, det der. Det er en lille bitte mønt, den er ikke særlig stor, men er faktisk, der står Aarhus Sporvejene på den. Aarhus Sporvejene er deres kommunale bustransport, inden letbanen den kom. Men jeg har fået de her fire mønter, og jeg har fået den her sporvejen, og jeg har fået den der, ved ikke, hvad vi skal kalde den, sjovere. Og alle de her mønter her, de er tilbage fra, sjovt nok også, 81. Jeg støtter bare lige det, jeg vil sige. Så jeg lige fået en update af, hvad der er, og jeg valgte den grønne. Også lidt væsentligt at vide for jer, der er interesseret. Vigtig viden. Nå, okay. Ligegyldig info. Tak, okay. Jeg troede, oh my god, jeg lader mig bare hænge. Undskyld. Ja, helt andet. Skam sig. Jeg går lige hen og får ham til at skamme sig. Jeg har set noget, jeg aldrig har set før. Og jeg er en ældre herre, så jeg tænker, der måske også er andre, der ikke har set det før. Jeg tænker ikke, det er noget, vi møder i omløb derude eller noget som helst, men her, $1, ikke også, det er guld. Det er en guldseddel. Det der, den der er en guldseddel, den der er en guldseddel, ikke den der, men de er ægte nok. Så den der, det er en $5, ægte.
den er uægte, okay? Men det der, det er guld. Prøv lige så her. $100 i guld. Det der, det er pinligt. Den har jeg aldrig investeret i. Det er pinligt. Men guld? Sindssygt. Okay, det er faktisk lidt fedt. Er det Stallone som ung? Nej, det er Doors. The Doors. Jim Hendrix. Og så ved jeg ikke lige, hvem den der er. Det er en indianerbørge for en milliard million. Der er... Mickey Mouse på en 100... Hvad? 1, 2, 3, 4, 7... Mickey Mouse, det har du slet ikke råd til. Er du sød og gentager det for kamerets skyld? Det siger... Ja, jeg har så fået en brugen bold, og han har fået en, hvad hedder det? Penis! Han har fået to bajer, dermed så han drukken bold, og det er sådan. Og jeg tog en vand og noget tissemand. Nå, vi er på vej ud herfra igen, efter at have sagt hej til Dan og se hele hans møntsamling. Ja. Og det ved jeg, det er kun en tredjedel af den. Højst sandsynligt. Så jeg har ikke set noget som helst i det hele taget. Ikke hvis du spørger Dan. Han vil gerne have haft, at jeg havde sået mere, ja. Nå, vi er dem, der er smuttet. Og hvis lillemor, hun skal være... Nej, skal du ikke. Nej. Godt, så peger vi lige herover. Lillemor vil ikke være med på kamera. Vi er dem, der er smuttet. Yeah, people. Det er simpelthen en rap, som man siger på engelsk. Altså ikke sådan en sangrap, men mere sådan en rap, hvor man siger... Færdig, tak for i dag, tak for i aften. Vi har lavet blå baggrund til Jimmy og rød baggrund til Jimmy. Og så har vi fået nogle forskellige vinkler hernede på bordet og nogle forskellige retninger. Vi har faktisk også prøvet at lægge en bog på her, så lige køre den her over mod ham, sådan, mens han sad og malet. Vi har én ting, vi mangler, og det er herover. Det kom jeg lige i tanke om her i sidste øjeblik. Så det skal vi også lige have gjort. Det har jeg lovet mig selv, jeg vil gøre, fordi han har faktisk nogle rigtig fede figurer hernede i skabet. Det kan I selvfølgelig ikke se. Hvorfor kan I ikke det? Det er fordi, der... Ja. Og der er noget med, at han har lys, har jeg hørt. Er der lige ind? Sådan der. Og ellers, så kan vi altid lige gøre sådan, at vi assisterer lige med noget ekstra lys her. Power! From the bright side. Se, alle de fede figurer, han har dernede. Og så tænker jeg, så prøver vi lige at lave noget billedværk heroppe med dem. Inden vi kører hjem. Så det, jeg har lavet nu, er ikke helt dårligt rystet. Men ja, det er bare lige det, jeg vil sige, mens Kirsten nu sidder nede og bider nums. Gider du fokusere? Jeg står faktisk op til her. Slemme woof! Bad woof. Godt. Vi tager lige nogle billeder, og jeg har også taget nogle billeder af Jimmy. Dem får jeg også lige. Får lige et par stykker, fordi de er faktisk fede. Jeg kan godt lide Jimmy. Så har jeg set det. Og så er det vloggen, den er gået på i dag, og så lige smutte ud til Dan og sige hej dag. Jeg tror faktisk godt, jeg kan presse det hen i en... Jeg vil ikke sige en kort video, men jeg kan godt presse det ind i en video. Planen var, at det skulle være to. Men det er der ikke nok indhold til, tænker jeg. Og jeg kan godt sige, at det er for længe siden, jeg har gjort det her. Man bliver bare helt vildt hurtigt træt i armen, så går man helt ned. Der må jeg sige, GoPro er altså noget rarere, og så står man heller ikke og skifter arm hele tiden. Den her, den, jeg mener helt seriøst, den var sådan her, og I føler stadigvæk, I har afstand til mit ansigt. Det er sindssygt, ikke? Men det her, det er close-up. Sådan. Jeg er lige landet hjemme ved garage. Og det er simpelthen fordi, at jeg er færdig for i dag. Jimmy og jeg, så tog vi lige nogle billeder af hans figurer også. Og da vi sådan ligesom var færdige med det, så ryddede vi op. Og så var det mere travlt med at få pakket sammen og få sagt farvel til hinanden. Og få Kirsten ordentligt ned i køretøjet og huske alle ting og sådan noget der. Så der forsvandt fokus rimelig meget fra det at vlogge, må jeg nok tilstå. Så det her, det er sådan set min nedlukning, og så har jeg min kapsel i min bukselomme. Ja. Og ligesom vi kommer ind til en... Er jeg så heldig? Ja, faktisk. Nice. Vi snakker lige lys, kan jeg godt mærke. Der var også lige. Vi kan også lave den der... Det var en mørk og stormfuld aften. Nej, det er faktisk ikke. Det er faktisk en meget stjerneklar nat. Det er det. Jeg sværger på min ansigt. Godt, Kirsten, hun ligger heromme bag. Der var Kirsten pæn. Ja, der var Kirsten pæn. Hun ligger der.
og laver hundeting. Hun har faktisk sovet. Hun har virkelig fået sin sag for i dag. Hun har fået masser af input og masser af ting og sager ind i sin lille hjerne, så hun er blevet overstimuleret. Så hun har både lavet ballade. Nej, det har hun faktisk ikke. Hun har ikke lavet ballade. Men hun har jagtet... det har hun faktisk ikke. Hun har jagtet halen en lille smule, men det var faktisk ikke særlig meget. Men hun har jagtet nullermænd. Jo, så hun har faktisk jagtet noget. Hun har jagtet nullermænd, så det er basken. Jeg vidste slet ikke. Altså, trods man lige har støvsuget, så fandt han stadigvæk ud af, at han havde mange nullermænd alligevel. Trods at man lige har støvsuget i dag. Kirsten, hun skal nok finde... Hun er mega god til at finde nullermænd. Hun går ud i alle hjørner. Lige pludselig var hun ombads... Hvor var du henne, Kirsten? Kan du huske? Ja, ombads en radiator mellem vindueskarmen og radiatoren. Der hun så åbenbart sådan en som. Op til flere gange må jeg kalde hende ud fra sofaen. Ud under fra sofaen. Hun er bare en balama, wuff. Yes. Men det var også på tur for i dag. Og det her, det var den danske brumbasse. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende.